Her ser vi Ølsemagle-revle. En revle opstår ved, at bølgerne bryder sandet op, og derefter bundfalder det. Denne revle er dog blevet til, ved at jorden har hævet sig op over havoverfladen gennem tiden. Her har vi lavet et diagram, som viser, hvordan bunden ser ud dybdemæssigt. Vi har her lavet et diagram over strandprofilen, og vi har indsat, som man kan se, hvor Even ligger, Forklitten ligger, Hvidklitten ligger og Gråklitten ligger. En havstoksterrasse bliver dannet ved, at sten og sand hvirvler op, når bølgen bryder mod kysten. Stenene er for tunge til at blive skyllet med videre op, så det aflejres. Ved disse huller kan man se, at det er en dynamisk kyst, og man kan se, se de forskellige lag, som er opstået ved de forskellige opskyld. En sommerprofil er en bred sandstrand. Der kommer små bølger, og man kan se, hvor den stopper ved at se, hvor det fugtige sand er. Og muslingerne går til. Vi har målt den til at være fra normal højvandslinje 7,35 meter. Vinterprofilen er en smal sandstrand, og den går fra der, hvor sommerprofilen slutter, og til der, hvor klinten starter. Man kan se hvor vinterprofilen ligger, ved at se, hvor ålegræsset ligger. Vi målte den til at ligge 13,5 meter fra normale højvandslinje. Her kan vi se noget ålegræs, som der er blevet skyllet op med under vinteren, eller ved vinteren, sammen med nogle muslingeskaller. Sodaurten har således vokset op i ålegræsset, da ålegræsset indeholder meget næring. På dette diagram kan man se forskellen på, hvor mange døde organiske stoffer de forskellige materialer indeholder. Vi kan se, at ålegræs har et markant større indhold i forhold til de andre materialer. Sodaurtens kendetegn er, at den har en tynd rod, og den vokser op i ålegræs. Den vokser på vinterprofilet. Strandarvens rod sidder sammen i et stort rodnet, som vokser under sandet på vinterprofilen. Strandkvikkens kendetegn er en lang rod, og planten er forholdsvis høj. Den fungerer som et edderkoppenet, som fanger sandet, når det blæser op. Derfor kan man se, at klitten bliver højere og højere. Her får man et lidt bedre syn på, hvordan rødderne egentlig sidder i jorden. Her har vi prøvet at konstruere, hvordan klinten går opad. Hybenrosen er en ukrudtsplante. Den vokser omme bag ved klint. Strandengen er det sted, der ligger mellem kysten og lagunen. Meget tit kan man se køer græsse der, da der er så meget næring. Her kan man se næringsstoffernes omsætning i jorden. Altså hvordan detritus bliver til næringssalte, hvor næringssalte så bliver til primære producenter, som bliver til konsumenter. Og primære producenter bliver også meget til detritusvarer. Her er et kort, som viser revnen, hvordan den har vokset sig op igennem de sidste 100 år. Man kan se, at revnen bliver større og større, og hvordan den egentlig har hævet sig op over havoverfladen de sidste mange år. Vi har konkluderet, at planterne kun vokser på vinterprofilen, og at da bølgerne tager alt, hvad der kunne minde om liv, med tilbage igen via bølgen, der trækker sig tilbage. Vi har også fået konkluderet, at revnen ikke er så nem at få øje på, hvis man ikke lige ved, at den er der.